Jeg har nu lavet et kort program, hvor vi kan gå ind og lave en simulering af vores skruestik. I kan se, at skruestikket mangler. Jeg lukker simuleringen og klikker lige til højre for vores Verify. Og her vælger jeg Verify Selected Machine Group. Nu skulle skruestikket gerne være med. En anden smart detalje, der er kommet med vores Verify, er, hvis jeg skal lave en operation mere, har vi førhen lukket vores Verify, lavet operationen, simuleret det hele forfra igen. Nu skal jeg blot minimere Verify, lave min operation, markere den operation, jeg lige har lavet, igen klik til højre for Verify og sige Add to Current Verification. Åbner jeg så mit simuleringsvindue, kan jeg se, at den nu har tilføjet den sidste operation i Verify.